Jeg hedder Nadia, jeg er madskribent og blogger. Jeg elsker mad med masser af saft og kraft, og så kan jeg godt lide at bruge anderledes ingredienser, når jeg laver eksotiske retter fra hele verden. Jeg skal i gang med at lave en virkelig, virkelig lækker, sund og hurtig ret med fisk og sådan en lille thai-topping ovenpå. Altså, jeg kan godt lide det, når man får nogle fisk, som bliver sat sammen med nogle ting, der smager lidt. Og der var faktisk mange år, hvor jeg ikke selv var sådan en helt stor fiskefan. Men jeg tog til Thailand, og det kurerede mig simpelthen for mit lidt tvivlsomme opfattelse af fisks kulinariske kvaliteter, hvis man kan sige det på den måde. Så inden jeg lige skærer min svampe, så vil jeg lige smide fisken i ovnen. Og så lidt smagsneutral olie på toppen, og man kan bare bruge det, man har derhjemme. Bare gå udenom olivenolien. Sådan der. Så skal jeg også bruge den her svamp herovre. Jeg prøver at tage noget vand ud af den. Den ser sådan her ud. Den hedder Black Fungus. Og det er sådan en kinesisk svamp. Det er sådan en ting, man bare skal have på lager. Men hvis man nu ikke kan få den, så kan man jo også bare bruge charmignon. Nu skal jeg jo lave sådan en lille stir-fry, så jeg kommer med olie i en wok. Jeg skal finde min wok her. Og på blusset med den. Bare helt op. Nu skal vi lave en wokret, så der må godt komme godt med varme i. Sådan der. Og så lidt olie. Den er virkelig, virkelig hurtig at lave den her. I den tid, som det tager at lave fisken, kan man sådan set have resten klar. Så det er virkelig sund mad, der er, altså det er hurtigere end at hente en takeaway simpelthen. Og så er det simpelthen bare om at få alt det her hvidløg. Og løg i. Løg, det er virkelig en af mine absolutte yndlings. Jeg bruger den i alt. Jeg synes, ja. Hvis jeg kun må bruge én grøntsag, så tror jeg, det ville være løg. Og jeg smed ingefær ned. Og nu synes jeg godt, de her svampe må komme ind. Og det begynder bare at dufte. Helt fantastisk dejligt allerede nu her. Jeg kommer lidt østerssovs i, som er sådan endnu en af de der faste ingredienser fra thai-køkkenet. Åh, den ser fin ud nu. Fiskesovsen, som fungerer som salt i det asiatiske køkken. Og i stedet for den normale sorte peber, så bruger jeg noget hvid peber. Og den kan jeg virkelig godt lide. Altså, den går ind og varmer lidt på tungen. Jeg synes, det er rigtig, rigtig lækkert. Så har jeg en lille smule af chilien og forsløgene i. Voilà. Og så er det simpelthen serveret super lækker og nem thailandsk fisk i turbo-tempo.